må jo skide. Ej, jeg siger jo skide, du går jo på i bad. Du går jo i bad. Hvor kan du du sagde, jeg siger, op. Du fandt det, ikke? Du skal jo skide! Hvad er det skide? Altså, Det er sin mand, Kasper. Prøv at fortælle. Kasper! Jeg røg min tunge af. Ikke mere, så er den der. Jeg vil en kylling. Nå, Kasper. Nu skal jeg over på det her. Nej. Hvad fanden går I på? Nå. Ja, tak. Hvad? Er det slut? Ej, jeg er ikke færdig nu. Det er bare sådan nedre, hvis røven. Nå. Der er inde på stationen. Ja, tak.